Nej, 2 med flagermus. 2 med flagermus, hvad mener du? Det er wards nu. Jeg har spøgelse. Vil I se? Ja. Så er det her. Akali har fået damage. Hvor fanden er det, du satte en ward der, hvor vi står? Hvorfor ikke? Nej! Ej, hvorfor flashede du? That sound. Hvor starter egentlig blå? That moment, når du optager, at du starter blå. Som nar. Jesper 2014. No? Mechanics. Hvad skete der der? Det kan bare. Tak. Oh, Mechanics. Nej. Mechanics. Det går meget bedre lige snart jeg kommer lidt væk derfra, hva'? Fuck, jeg er færdig nu. Akali, don't feed Akali. Det kan jeg ikke love. Please. Nej! Ja, jeg fik ham, man. Red buff OP. Approved by Jesper Hansen. Hej. Jeg skal bare blande svampe overalt. Jeg skal... Sådan så de begynder at skrive over i chatten. Fuck, I hate Simo. Det var da helt ekstremt, det der. Oh, please! Please, ja! Ja! Juke! Oh! Du var killing streamen lige om lidt, mand. The escape! The escape is real. Det er der blevet gjort, så jeg kommer ind med det nu. Åh, for det. Okay, så... Okay, de får også... Nej, jo. Hvor fanden er hun henne? Dør! Død! Jeg er død. Sæt! Undskyld, jeg så det ikke. Brug min svampe, hvis det er. Åh, det er helt steal! Hvad sker der for, der overlever? Jeg skal nok lukke ned. Prøv i hvert fald. Det kan jeg ikke. Oh shit, oh shit! Jeg går sådan der. Nej, jeg dør. Nær det. Smid dine granater, Ah! The jukes! Fuck. Ej, hvor er vi ærlige, Jesper, det der. Hop ind over her. Hop ind der. Det var lige før du skulle have gået ind der og så hoppet. Get slowed, bitch. Og han overlever igen. Hvorfor? Fordi han kan. Det var det. Ja, det kan jeg godt. Ja. Fordi så pushe top lane. Det er en dum idé, så skal I gå tilbage. Det er altid en dum idé. Kom, sæt os her. Lige præcis. Og du overlever, så er jeg tilfreds. Det skal jeg gerne. Det står med deres slow der. Nej, det skal jeg ikke. Splat. Nå.
Ja. Hun dør så også. Det er hun der også, ja. Hun der. Hun der. Hun der er død. Jeg har eddermame lag. Nice. Nice ult. Var det mit? No. Knar. Ja, det var well played. Sådan, så er der fuld speed på ham her, mand. Nej, han slipper ikke væk, Mundo. Nu har jeg heller ikke Humus Ghost Plate endnu. Der var en, der fik det easy. Er I sikker? Det er Wombo! No. Nå, okay, vi vil ikke... Ej, hvor griner der fik turnet det så meget.